DUOS arbejder vi med livskvalitet og trivsel for børn og voksne med funktionsnedsættelser, psykiske og sociale udfordringer. Vores mål er at levere velfærdsydelser af højeste kvalitet, der giver værdi og har effekt for borgeren. Vi har fokus på den enkelte og på de gode relationer, for vi ved, at det skaber bedre trivsel og bidrager til større livskvalitet i deres hverdag. Vores dedikerede teams har høj faglighed og mange års erfaring med blandt andet ledsagelse, pædagogisk og sundhedsfaglig støtte, specialpædagogisk støtte og respiratorisk overvågning. Vi er 4.500 medarbejdere, som hver dag går på arbejde for at gøre en afgørende forskel for et andet menneske. Vi har gode erfaringer med at ansætte ledige og fleksjobbere, som vi gennem uddannelsesforløb hjælper videre fra ledig til velfærdsmedarbejder. DUOS leverer velfærdsydelser af højeste kvalitet.